Hej. Hej. Jeg hedder Stine. Og jeg hedder Line. Skaldet. Blandine. Fordi jeg har en tår, kan du lige tage den væk? Okay, så hold iPad'en. Okay, men Stine så sin tår væk, kan jeg fortælle jer alle sammen, at det er dårlig kvalitet, fordi det er iPad. Så derfor så vil det er jo ikke særlig god kvalitet, tænker I så. Og så tænker I, det gider vi da ikke følge med i. Men det kommer, vi er bare ikke kloge nok. For eksempel Blondine, Skaldet. Ja. Prøv at høre, hvad der ligger bag det. Eller Prøv at se, foran ginger og alt muligt shit, men jeg er ikke ginger. Hun er ginger. Prøv at se. Prøv at se, det er bare fordi det er skæret fra den pude. Nej, se, Jo, man kan det er godt- skæret man fra kan puden. godt- Ja, men man kan alligevel godt se, at du er ginger. Nej, det Okay. tror de på derude. Okay, så vi har startet det her YouTube-blogging. Vi går på efterskole sammen. Meget med mine ører. For kigger jeg bare med mine ører hele tiden. Jeg har ikke øreringe lige nu. Du må ikke filme, jeg har øreringe i. Altså, boster de mig. Jeg har heller ikke ringet. Det er fordi, vi har spillet volleyball i dag. Turnering. Jeg er stadig i sportstøj på. Og jeg var bare totalt vild til det. Fuck, jeg har lavet mange Du points. har slet ikke spillet. Jeg står bare og råbt. Dommeren. Jeg råbte også. Det er Du blev sur. Jeg kan mærke, at jeg blev rigtig sur. Jeg er også hæs. Kan man høre, jeg er hæs? Kan man høre, jeg er hæs nu? Nej, Line, du kan ikke blive hest. Det har vi snakket om før. Okay, hvordan er det mit hår så? Men det er godt. Okay, du kom fra, at vi gjorde på efterskole sammen. Vi går på efterskole sammen, så derfor... Nå ja. Der står noget op i efterskolen. Woo! Hvilket Fyn. på Fyn. Her, så vi vil være rådige til at... Eller rådighed til at... Vi vil stå til rådighed til at... det er så svært. Til at lave videoer hver dag i hvert fald. Og der vil komme nogle sådan holdningsvideoer, og der vil komme sådan nogle fjollevideoer. Sjov video. Og så også bare sådan, nu kommer det poetisk, livet på efterskolen. Ja. Meget poetisk. Ej, det er egentlig også lidt. Men hele YouTube. Ja, sådan er det. Altså, Sådan prøv er at tænke, hvad jeg har delt med Facebook. Ja, så nu kan I også, nu er I næsten inde i min tissecyklus. Lina, man behøver ikke komme så langt ud. Okay, vi håber, I vil følge os, for det bliver rigtig sjovt, det her. Helt mærkeligt skal ikke der. Tår igen. Vi ligger faktisk i min roomie seng lige nu. Min roomie, hun ligger derovre i min seng. Og jeg er sådan meget pyntet op. På min side der, altså. Ja, har vi. Og Lines værelse kan I se en anden dag. Det er rodet. Vi skal jo nok også give sådan en roomtour og sådan noget. Og så skal vi rydde op. Det må vi nok hellere. Mig og Line, vi er ret dårlige sådan, til at rydde op. Vi rydder rigtig meget. Da før jeg startede på efterskole, der er sådan mega ordentligt mennesker, og jeg skulle ligge lige og sådan Okay, noget. det har aldrig været. Nej, det er jeg fucking lige ikke gå i seng, hvis du lå om gulvet. Det er sindssygt. Ja. I hvert fald... Nasty motherfucker. Okay,